og sin nye forskning inden for neutrinoer. Måske bare åbne noget for jer til at sove. Og der kommer nogle spørgsmål undervejs, så I skal være vågne. Jeg gør. Der er Peter i gang. Super. Er optagelsen i gang? Ja. Rolling? Ja, okay. Okay, take one. Ja. Jeg skal lige fortælle jer lidt om neutrinoer, hvor de kommer fra, hvad det er. Jeg synes lige, det er en god idé, at vi starter med nogle begreber, det er, at vi kommer til at hovedsageligt være omkring. Så de her neutrinoer der, de kommer fra sole og eventuelt sorte huller, hvor man har fundet ud af, at det er sådan, de er et afkom fra fusion, som foregår inde i solen, eller stjerner i det hele taget. Det her fusionsstof, det er sådan, hvor et let stof bliver til et tungt stof, som for eksempel, jeg tror det er hydrogenet bliver til helium, og så er der sådan noget, der skal til noget energibevarelse til, som bliver til de her neutrinoer, der bliver skudt ud fra stjernen. Og sol der. Så også det her Cherenkov-lys, det er den måde, at man har fundet ud af, at man kan se dem på. Det forekommer hvis, at der er et stof, der bevæger sig hurtigere igennem et stof, end lyset selv gør. Så det er for eksempel noget, man har i gang med nede i en base på Antarktis, hvor de har sådan, jeg tror det var et par 5.000 sensorer nede i 2,5 km is, hvor de så prøver at opfange det her. Her kan I så se, at man har kunnet fange de her neutrinoers energiniveauer, på grund af, at man har kunnet opdage det her Cherenkov-lys via de her sensorer. Og det her område, det er så et størrelse på, cirka på størrelse med Manhattan, at det her iskulestof, det der er, så kan man så måle det der i sensoren, altså alt det her Cherenkov-lys, der går igennem isen. Og så kan man se, at den her over, den er nok den største, man har fundet, der hedder Big Bird. Den kommer så, så er det her, de her elektronvolt, som man bruger, der går fra milli, kilo, mega, giga, tera og peta elektronvolt. De her, den her, der er Bernd, Ernie og Big Bird, som vi har navngivet dem alle sammen. Big Bird der i midten, der kan I se, det var et temmelig stort område, at de har fået fanget den højeste energi. Det var på 2,2 peta elektronvolt. Det var sådan en temmelig høj energi, og man mener, at sådan en den burde komme fra et sort hul, hvor man prøver at finde, hvor de kommer fra ved den her eksperiment, som de kalder Ice Cube dernede, hvor de prøver at finde ud af, hvor det kommer fra, blandt andet, eller at kunne kortlægge ud universet med det. Så man mener, at der, hvor den er kommet fra, der er der så et sort hul, så man kan sige, at de kommer fra, garanteret fra stjerner, og så også nogle af dem tror man fra sole. Det kunne også være fra en supernova, altså en stjerne, der har kommet til sit ende af sit liv. Og de laver de her store eksplosioner, og så kommer der en hel del neutriner ud af det. Nogle spørgsmål indtil videre? Gustav? Ja, ved de forskellige... Var det neutriner, det der store skema, der du havde med de forskellige... Nej, det kaldes en standardmodel, det her. Okay, det er sådan, og så derovre i højre hjørne, så er der, kan jeg se, der er noget, der hedder Higgs-boson. Ja, Higgs, det er en teori, man har, som er en energi, som giver alle stoffer i verden vægt. Vi ved ikke ret meget om det, men det er ham der en englænder, der hedder et eller andet Higgs til efternavn i hvert fald, og så beviser han, at der er et eller andet, der giver alle stoffer i, altså man har fundet vægt. Rasmus. Altså det kan også være Higgs-partikel. Ja. Man ved ikke, om det er en partikel, eller det er bare en energi, men jeg ved ikke ret meget om det. Rasmus. Hvad kan man bruge de her neutriner til? Altså for eksempel så kunne man bruge det til at kortlægge det ydre rum og få mere at vide om stjerner ved at måle på de her neutriner, som kommer ud af det. Anthony? Så hvad sker der helt præcis nede i de her 2 km dybt i Danmark? Ja, det er jo bare fordi, at det er nemmere at læse de her neutriner på isen. De reagerer bedre med det, og så har de sat de her, jeg tror det var
2100 et eller andet sensorer, de har dernede på cirka den her størrelse. De ligger sådan nede, og så læser de det her Turncode-lys for at finde ud af energierne og så videre. Henrik? Har noget at gøre med, at lyset det ændrer hastighed, når man skal passere igennem, når man trigger? Ja, men de bevæger sig hurtigere igennem stoffet end selve lyset, fra, som kommer fra solen gør. Fordi lyset det sænker sin hastighed. Ja. Og så det gør de her sådan ting. Afstandsmåling med deres hastighed i isen, men stadig mere præcis måling af. Jeg er ikke sikker på, at man kan... Altså, det er noget nær lysets, lidt mere end lysets hastighed i det hele taget, også når de ikke er igennem jorden. Så de er meget hurtige, og så det er også den måde, man kan aflæse, hvor meget energi de kommer fra. Men det er også det med, at... ja, jeg tror bare, vi kører videre. Ja, der er elektronmuon og tau. Dele af dem, de kommer så ved muon og tau, de kommer ved specielle tilfælde, hvor de normale elektroneutriner, som vi kalder det, de faktisk bare kommer, når de her stoffer, de ændrer sig. For eksempel helium, der bliver til eller hydrogen, der bliver til helium, hvor der så er inde i de her protoner, som de har inde i elektronkernen. De har så 3 kvarter, som normalt kaldes up og down, og så mener jeg, at det er en up, der bliver til en down, og så altså det forvandler sig simpelthen til en anden, og så bliver det til at det her med, at der kommer en energibevarelse, og det gør de så ved at smide en neutrino ud, og det er sådan, de holder altså energi. Så er der også nogle gange, hvor der ved særtilfælde opstår det her charm og strange og top og bottom. Det her det er så mere muon-neutrinoen, den er så mere sjælden end tau-neutrinoen. Men det der sker, når de også er ude og flyve ude i rum, så kan de faktisk også skifte imens at de er derude. Men de er lidt sære, og man ved ikke så meget om det. Ja, så er der standardmodel og fusion. Fusion det er jo det med solen, der, hvor de her de ændrer sig i vægt og så vægt og videre. Og hvor en tung bliver til let. Hvad var det let? Nej, jeg tror det er let, der bliver til tung, det er vist fission, og så fusion det er tung, let, der bliver til tung. Så altså hydrogen bliver til helt. Jeg har lige rodet lidt om det, men det er sådan noget, der sker derinde, og det er sådan, men det, efter at der kom de der ekstremt høje temperaturer derinde, og det bliver ved. Det er jo sådan, det sker i stjernene. Og så de sorte huller, altså man gætter jo bare, det er 90% af hvad man gør inden for det her, man gætter bare ved det, fordi at man kan se, at de kommer fra et sted, hvor der har været der er et sort hul. Ellers så kan man gætte sig til, at der har været en supernova et eller andet sted bag det her sorte hul, og de så ikke er, at de ikke har nogen reaktion med tyngdekraften, og så der ikke sker noget med det. Altså hvis I undrer lidt om de her med, så er det dem, der står lidt for hvordan det er. Dem ved man heller ikke så meget om, det tror jeg ikke. Jeg ved ikke så meget om. Men foton og gluon, det er nogen, der har med det her tyngdekraft og så videre. Men at man ved lidt om, at de er der, men jeg har ikke set så meget ind i dem. Det er mest bare det, der jeg ved noget om. Nogle spørgsmål til det her? Du sagde ikke noget med, at du mener ikke, at tyngdekraften gør det? Nej, det mener man ikke, fordi at der bliver ikke ændret i kursen, tror man, altså, når de kommer fra det der sorte hul. Det kan godt være, at de her, de så er det eneste stof, man kender, som kan slippe fra det. Andre spørgsmål? Anton? Hvad siger du? Hvad er sort hul? Sort hul, de er dannet af enten en stjerne, som er blevet til en supernova, og så har trukket sig ind til det her sorte hul, ellers så bliver den her supernova til en neutronstjerne. Hvad er så forskellen på et sort hul og et rumhul?
man ved ikke om et ormehul det findes, men det er en teori om, man har en teori om, at de her sorte huller, de er ormehuller. Man ved det ikke. Man ved ikke meget om det i det hele taget. Der er så meget masse i det sorte hul, at sådan, det er helt sol, det skulle det måske være i termen. Det er derfor, der er så meget tynd. Hvem er hvidt hul? De findes ikke. Har du nogle beviser? Bare google, men vi køber til senere. Russisk TV, jo. Det er sådan også lille hul. Russisk TV, Ja. Det har ikke været en del af din opgave. Det er ikke så meget, det er bare med, hvor det kommer. Ja, så det er det, man kan bruge. Der eksisterer nogen, man ved heller ikke helt, hvad det er. Der eksisterer noget, man kalder det, hvor der er en sammen. Ja. Smider så meget energi ud af det hele. Og to skærme. Ja, det er den stil. Var det det? Ja, Ja, super. Nu fik optaget det hele. Ja. Fint. I lige prøve at trække fra igen. Jeg vil gerne lige høre fra mange af jer. 12-tal Rune. Hvor mange af jer vidste noget med neutrinoer, inden vi begyndte? Ingenting overhovedet, vel? Ja. Så derfor, Mads, det er rigtig fint, og du vidste, hvad du snakkede om. Men lige med hensyn til at fremlægge, og det kan I lære alle sammen. Men når man fremlægger noget, som er så vanvittigt komplekst som neutrinoer, at man så på en eller anden måde får meget tydeligt gjort, lavet en eller anden enkelt fremstilling af, hvad det er. At det er noget stråle. Find på et billede og lægge frem, som I kender det måske nogle af de her hjernemassen, og som er gode til at forklare noget omkring hjernen meget, meget enkelt. Kender I ham? Peter Madsen, Lund Madsen. Anders Lund Madsen, Peter Lund Madsen. Kender I dem? Ja, fint. Men tænk lidt over, hvordan at man lige får forklaret, hvad er neutrinoer? Lidt mere enkelt, og så gå mere i dybden bagefter, så man kan bedre følge med i, hvad det er, du snakker om videre. Ja. Men det er helt fint. Nu er vi jo i fysiklokalet, så folk de burde jo vide alt om neutrinoer. Inden vi gik af. Godt, ved I hvad klokken den er?